Her har vi velkomstkomiteen. Og sandelig om ikke også borgmesteren er kommet. Han er også med. Så starter vi. Kære alle sammen, velkommen til indvielse her, Svendborgs nye demensby her på Bryghuset. Jeg hedder Claus Sørensen og er socialdirektør her i kommunen, og jeg vil være konferencier her i programmet i næste times tid. Og tak fordi I alle sammen vil være med til at gøre denne dag til en fest. Det er skønt, der er kommet så mange. Tak skal I have. Og inden vi starter for alvor, så skulle jeg sige, at sundheds- og ældreminister Sophie Løhde desværre er blevet syg, og derfor har måttet melde afbud. Ministeren har sendt en hilsen, hvor hun ønsker os en god og fin dag, og tak for det til ministeren. Men ellers så er det sådan, at der er jo et program på stolene, i hvert fald dem, der har stole, som har set det. Vi begynder med en sang, og det er novembersangen af Pia Rav. Den er trykt i programmet. Og det er sådan, at vi er så heldige, at vi har fået en kapelmester for Svendborgs Stadsensemble, Lars Kirkegaard, som vil spille og synge for os. Og I er selvfølgelig meget velkommen til at synge med, alle mand. For min side, hjertelig velkommen til jer alle sammen. Det er jo helt fantastisk at se så mange, der er mødt op til denne festdag, denne officielle åbning af vores demensby, Danmarks første demensby. Det er en stolt borgmester, der står her i dag. Jeg har glædet mig rigtig meget til den her indvielse, til at være med til at festliggøre dagen, hvor vi indvier Svendborg Kommunes demensby her på Bryghuset. Det er fantastisk at opleve, når principielle beslutninger i byrådet bliver til levende og gode tilbud, som det jeg kan se og tror på, at demensbyen her vil blive det. Baggrunden er jo, at vi i 2015 besluttede og vedtog en ny demenspolitik. Det er vi stolte af, det er vi mange, der er.
Og det gør mig glad, at vi med Demensbyen kan tilbyde beboerne på Bryghuset at bo i et minisamfund, hvor man kan færdes frit i trygge omgivelser, og hvor der som dement borger er mulighed for at blive ved med at gøre mange af de ting, man gennem sit liv har været vant til. Selvom rammerne er anderledes, så er der stadigvæk en frihed og et bevægelsesrum. Det tror jeg giver en meget bedre livskvalitet end alternativerne, som man har arbejdet med frem til nu. Inden for i Demensbyen er der mulighed for, ja, mange ting. Man kan drikke en øl i restauranten, man kan også drikke andre ting. Køb chokolade i kiosken, bage småkager i køkkenet, tage en tur i romaskinen, gå ind i herrerummet, kom til frisør, hvis ikke man lige har mulighed for at komme ned i gågaden, jamen så kan man komme det her i Demensbyens hovedgade. Det samme, hvis man ikke længere kan komme på biblioteket, så er der også mulighed for, at man her kan komme på biblioteket og have den oplevelse af at gå og vælge. Udenfor i Demensbyen vil der også være muligheder, masser af muligheder, for gode stunder mellem beboerne med gæster og familie. Og når forårssolen kommer, det gør den jo igen en dag, ja, så ser jeg frem til, at beboerne kan sidde i pavillonerne og nyde eftermiddagskaffen sammen med deres besøgende. Man kan også passe og holde øje med hønsene, eller bare gå en tur rundt i parken. Og jeg ved, at der er en masse drømme om, hvad den park kan udvikle sig til. Og det vil vi jo så få syn for, i takt med, at vi for alvor kan komme i gang med at gøre den færdig i løbet af foråret. Vi åbner officielt Demensbyen i dag, men det betyder jo ikke, at vi er færdige med at udvikle og blive bedre. Vi vil gerne have, at Demensbyen er et sted, der ændrer karakter, afhængig af beboerne og de ønsker, som beboerne har til stedet. Der kan og skal hele tiden arbejdes med at skabe den bedste demensby og de bedste rammer. Som I kan høre, jamen, så håber vi, at Demensbyen kommer til at give beboerne med demens de rette rammer og tilbud, og samtidig håber vi også, at de erfaringer, Demensbyen giver os, kan bruges til at gøre vores øvrige plejecentre endnu bedre, endnu mere demensvenlige. Haver, sansehaver og lignende er jo allerede noget, der arbejdes med at tænkes på og tænkes ind andre steder. Udover at erfaringerne skal bruges i Svendborg Kommune, ja, så glæder det mig, at vores erfaringer fra Demensbyen også vil komme hele Danmark til gode. Vi har således indgået en aftale om et samarbejde med UCL, University College Lillebælt, som det så fint hedder i dag, og med Social- og Sundhedsskolen om 4 forskningsprojekter. Og det bliver meget spændende at følge og dejligt at vide, at vores projekter gennem forskningen vil skabe mere værdi for demente borgere andre steder også. Vi har været i gang med at skabe Demensbyen igennem efterhånden noget tid. Det er gået hurtigt, men der er alligevel gået nogle måneder. Det betyder, at der hvor vi står og sidder lige nu, har der jo indtil for kort tid siden været gulvlæggere, malere, elektrikere og mange andre håndværkere i gang. Det har givet masser af postyr og larm, og jeg har hørt, at alle på Bryghuset har taget det med højt humør, og derfor en stor tak til alle jer beboere, dagcentergæster, medarbejdere for jeres tålmodighed og fleksibilitet i forbindelse med at dele hele den her ombygning. Jeg vil også gerne her benytte lejligheden til at sende en særlig stor tak til vores ældrechef Kirsten Vige Madsen og hendes dygtige medarbejdere. Og ingen nævnt, ingen glemt, for jeg ved, I er et fantastisk kompetent hold. Det er først og fremmest jeres fortjeneste, at vi i dag kan indvie Demensbyen. Jeres engagement og høje ambitionsniveau betød, at I havde antennerne ude og spottede, at der skete noget spændende i Holland. Og derefter gik det faktisk hurtigt. I udarbejdede en overbevisende plan til os politikere om, hvordan Svendborg kunne udvikle vores demensby her omkring Bryghuset. Og da I havde overbevist byrådet om ideen, og vi stemplede ind på den, jamen så var I også hurtigt til at få det implementeret.
hurtigt, effektivt. Men som tidligere formand for Social- og Sundhedsudvalget, så er det jo ikke for det, jeg kan sige, at jeg er overrasket. Jeg ved jo, hvad I indeholder, men det ændrer ikke på, at I fortjener ros og anerkendelse for jeres arbejde. Tak for det. Og så skal jeg egentlig bare slutte med at sige et stort tillykke til os alle. Tillykke til forhåbentlig alle jer beboere og alle de kommende beboere, som vil få glæde af de her rammer og faciliteter, også til medarbejdere. For det betyder selvfølgelig også noget, at man som medarbejder oplever, at man kan gøre en forskel og har de rigtige rammer til at gøre det i. Jeg er ikke i tvivl om, at det her er et kæmpe, kæmpe skridt i den rigtige retning. Så et stort tillykke til os alle med det, og tak for ordet. Så har jeg Margit Lolk, der kan. Og Margit, du er her, fordi du er repræsentant for Øhop Sydfyn og Svendborg Sund og Glad. Og vi har jo er jo nogen, der har fulgt dit arbejde med din Øhop på Facebook. Og Margit, det er fantastisk, hvad du har her fået samlet sammen, og det synes jeg, du skal have lov til selv at fortælle og overrække. Og det må være Annette Søby, der skal tage imod det. Så velkommen til, Margit. Jeg vil også gerne have lov til at sige tillykke med Demensbyen. Og vil gerne have lov til at overrække en lille check til Annette. Og som jeg håber, det er fra Øhop Sydfyn og fra Svendborg Sund og Glad. Det er begge to foreninger, som arbejder frivilligt, hvor alt overskud går til socialt arbejde. Annette, her er en check på 60.000. 30 fra Øhop Sydfyn og 30 fra Sund og Glad. Vi har et ønske med de penge. Vi ønsker, at det kan være en del til enten et springvand eller en risebæk, for det vand, det giver energi. Så med de her ord vil jeg gerne have lov til at sige rigtig hjertelig tillykke, og held og lykke fremover. Og tak til talen til Lars Erik. Det gjorde du sikkert mindst lige så godt som ministeren. Det er jeg sikker på, du tog det hele med. Men derfor vil vi stadigvæk gerne have haft besøg af hende, så vi må have hende hernede en anden gang. Og tak til Margit. Det er noget af det, jeg vil komme ind på. Ildsjæle, det er der rigtig meget af her i Svendborg Demensby. Svendborg har fået et nyt fyrtårn. Svendborg Bryghus, Svendborg Demensby. Svendborg har mange fyrtårne. Vi skal bare huske at minde hinanden på den. Blot i fredags, der var der fødselsdag, der var der jubilæum på broen. Svendborg Sundbroen blev 50 år. Det er godt nok ikke et fyrtårn, men det er dog en bro. Et fyrtårn viser vej. Det lyser op. Det viser, hvor vi skal hen. Det er et pejlemærke til os alle sammen. Og Svendborg Sundbroen, den bane, vejen eller baner, vejen i dag for udvikling og vækst. Jeg var forbi Kirkens Kors her, de åbnede en ny stor genbrugsbutik ude på Ryttervej. Der er 130 frivillige tilknyttet Kirkens Kors her i Svendborg. På Ryttervej er de 40, og de laver et kæmpe stykke socialt arbejde. Det er selvfølgelig en anden økonomi end Svendborg Sundbroen, men fyrtårnet stråler lige så stærkt. Senere på dagen så var vi byrådspolitikere inviteret ud i vores nye statslige retsbygning i Svendborg. Den er jo et åben for offentligheden, så der skal I bare tage ud en dag og se den her unikke, smukke bygning, som er designet flot fra top til tå, både indvendig og udvendig. Det vigtigste med retsbygningen, det er, at man i Svendborg kan bryste sig af en kultur, der arbejder for at mæle, før man dømmer. Vi har også planer om, eller der er også planer om, at regionen gerne vil indgå i et samarbejde, at hvis vi er heldige, så bliver Svendborg sygehus også udnævnt til at være det demensvenlige sygehus. Så hold øje med det i pressen fremadrettet. Med disse ord så vil jeg ønske alt muligt held og lykke til Svendborg Demensby.
et fyrtårn, som vi kommer til at høre meget mere til. Velkommen. Jamen, jeg vil meget gerne overrække to gaver til Demensbyen på foreningens vegne. Det ene er en lille gave, den er en stor gave. Den lille gave er symbolsk, den anden er mere kontant. Den symbolske her, og du får den nu om lidt, Annette, det er tre små poser, hvor der i hver pose er to store, robuste tulipanløg. Et rødt og et gult med ganske klare, flotte farver, som når de så bliver bragt ud i sansehaverne, står helt klart og flot og genkendelig også for beboerne. Og det er så selvfølgelig, de er hollandske, og det er selvfølgelig med reference til, nu skal jeg prøve at sige det rigtigt, det er Hogebæk. Okay. Det var den symbolske, det lille symbolske. Værsgo, Annette. Og det mere kontante, meget hurtigt at forklare, med to ord, støtteforeningen fortsætter. Vil Rita og jeg på den her måde ved at klippe den røde snor markere åbningen af Demensbyen Bryghuset her i Svendborg. Og Rita klipper. Vi har fået en demensby.
Jeg synes faktisk, det er sådan en lille improvisation, det er jeg ikke kendt for. Men jeg synes måske, vi som det aller sidste, inden jeg vil sige tak for et foreløbigt hyggeligt arrangement, at vi skulle råbe et hurra for den mensbyen. Sådan tre, og så det lange. Er I med på den? Ja. Så synes jeg, vi skal sige demensbyen længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra!